Klinsmann fik i startopstillingen, da man valgte at spille med Schwartau. Divkovic. Slimane venter på Riveros. Afslutning, og der skyder Jesper Hansen. 1-0 til Brøndby, målscorer. Slimane. Den bliver sendt. Lucevic. Greve. Greve, godt indlæg. Slimane får prikket til den. Schwartau. Slimane. 7,5 time skulle der gå mellem hans to Superliga-mål her. Elektroniske devices. Slimane aflevering til Slimane. Slimane over for Sander. 2-0 til Brøndby. Vi kender det. To bevægelse og en aflevering i dybden på det rigtige tidspunkt. Stander. Og så vind på, der kommer de her løb for Slimane. Måske Greve her, der kan servere noget for Slimane. Vælder rundt Slimane. Stor redning, og det er i sidste øjeblik, han får sparket væk Selvik. Der endte sådan midt i banen uden adresse. Slimane. Stadig Slimane. Frispark til. Smart lavet af Hedlund. Godt lagt til rette for Greve. Slimane spiller dybt mod Drumfo. Kan han sparke med venstre? Det kan han da. Så får han en med højre også. Starter godt Slimane. Mads Hedlunds fint aflæg af svenskeren. Det er det Wallis, der igen har taget et godt løb. Og Valdemar Lund der. Slimane op mod Omoy Juanfo. Wallis forsøger at komme ind. Slimane, der løfter den helt lunt. Kan ikke holde fat i den. Grabara. Greve. Smart led af Slimane. En klassebold i dybden fra Wallis til Schwartau. Schwartau over til venstre. Mand. Ja, Horsens nu. Kommer til at blive nogle store muligheder for Brøndby. Godt lavet. Fin vip her. Kvistgården med afslutningen, som bliver pareret af Kilderik. Mosson, der kan ikke nå at... Marne, godt arbejde herud til Simulonsen igen. Marne skal have frisparket, men fordelen glimmer det set af Kristoffersen. Ja, godt lavet af Marne. Bare der er Sjælderup. Det er også godt lavet, det der Marne. En gang mere. Og frispark. Rigtig, rigtig gode ting. Og Anne Marne. Bag de to største Brøndby-muligheder. To indlæg. Første Kvistgaard. Her er Kvistgaarden. Prøver at følge den ind. Andreas Hansen giver hjørnet. Det er også noget, en træner godt kan lide. Føler, man har noget bredt. Noget at skyde med på bænken. Slimane her. Smart træk ud om Villersen. Slimane. Og en god redning af Andreas Hansen. Ellers sublimt niveau. Han... Meget for Brøndby er kommet fra ham her. Lars Riveros. Her kunne Hedlund have lavet en bedre medtagning.